Tomhed, smerte, udelukkelse, føle sig udenfor. Det vil være typiske ord forbundet med det at føle sig ensom. For satan. Kender ikke navne på, jeg tror, jo, min overbog, ikke? Jeg kender ikke navne på nogen som helst derude. Altså, ikke overhovedet nogen som helst. Nu må jeg åbne op og gå ind i mit meget eget nære område. Ja, altså, jeg studerer jo hjemmefra. Ja, nå, okay, det gør du det. Det gør jeg. Ej, det skulle da også kedeligt. Ja. Ej, for helvede. Så jeg møder engang nogle nye mennesker sådan på mit studie eller noget. Ej, men hvorfor gør du det? Du skal sgu da ud, altså. Ja, jeg er bare ikke så god til at stoppe om morgenen. Dem, der har siddet alene i årevis for sig selv, de vil lige pludselig få en helt anden grund til at stoppe i morgen tidlig. Vi findes inde i hinanden. Vi kan identificere os med hinandens virkeligheder, tanker, og drømme og begrænsninger. Jeg håber, der kommer en vejfest. Sindssygt god idé! Det vil jeg gerne være med til at give gode råd, altså noget, hvordan vi gjorde det dengang der. For der havde vi det altså rigtig sjovt. Sindssygt god idé. It's such a good vibration. It's such a sweet sensation. It's such a good vibration. It's such a sweet sensation. Hvis ikke han har været her, hvis ikke vi har sagt ja tak til det her, så var vi jo bare stadigvæk passe os selv og ikke set hinanden. Vi er lidt mere tæt på hinanden, og vi kan jo grunden godt snakke sammen. Der er ingen grund til, at vi går og gemmer os. It's such a